Salma. Du glemte din madpakke i bilen. Igen. Nej, jeg vil ikke have den med. Hvorfor ikke? Bare fordi. Fordi hvad? Fordi de andre gør grin af den. Kan jeg ikke bare få rugbrødsmad med? Hvad gør det grin med? At jeg er anderledes. Føler du dig anderledes? Kun når de siger, at jeg ikke er dansk. Føler du dig dansk? Ja. Hvis du føler dig dansk, så er du dansk. Hvem du er, handler ikke om at have lyshår og blå øjne. Hvad handler du så om? Man føler sig fri, som man er. Lige meget, hvor man kommer fra. Fremmedarbejdere, så har de jo sådan set udført deres arbejde, og derfor er det kun rimeligt, at de tager hjem igen. Alle kan jo ikke komme og tage det danske til selvmord. Spil bold herinde. Det gør vi da heller ikke. Hvad? Skal jeg snakke imod mig? Skal bare gøre, som jeg siger? Skrid hjem, din lille perkersvin. Tag din lille dort, der bor med dig. I kræfter med ikke velkommen her. Du skal bare være ligeglad med, at de siger, at jeg er anderledes. Ja. Godmorgen alle sammen. Godmorgen. Jeg vil gerne spørge jer om noget i dag. Er der nogen herinde, der føler sig anderledes? Okay, så vil jeg gerne fortælle jer en historie om min farfar.